Hvad siger den? Det var den fin. Åh, så. Ja, det er ikke så godt. Kom her med den, hvis du er dygtig. Dygtig, så skal den ud igen. Her. Mister. Mister, kom her, mister. Mister, du kan gøre jobbet færdig. Piu. Sådan. Kan du tage den med ud igen? Mister? Dygtig. Sådan der. Hej hej, mister. Dygtig. Dygtig. Må jeg så tage den ind igen? Nu er det slut. Kan jeg så tage den, mister? Nej, mister, den løber ikke derinde under. Jeg får simpelthen ikke ud igen, mister.